Adfærdsterapi bruges mod fobier. Man prøver at få patienten til at føle sig afslappet i de situationer, hvor han eller hun normalt vil føle sig stresset og presset. Inden for adfærdsterapi arbejder man med 4 terapiformer. Den første hedder desensibilisering, og den går ud på, at man gradvist får patienten til at tænke på en situation, hvor han normalt vil føle sig stresset i, og så til sidst ender ud i, at han bliver udsat for den her situation, og så skal lære for sig afslappet. Så har vi også en, der hedder eksponering in vivo. Den går ud på, at man tager patienten og sætter ham direkte ind i en situation, han eller hun vil føle sig stresset i, og så udvikler den til en højere grad, end til sidst garanterer den selv. Så har vi også den terapiform, der hedder flooding, der går ud på, at man tager personen, finder en værst tænkelig situation, og så udsætter ham eller hende for den. For eksempel, hvis han er bange for folkemængder, sætter man ham ind i et shoppingcenter fyldt med mennesker i den travleste tid. Til sidst har vi en terapiform, også en adfærdsterapi, men som bliver brugt mod tvangshandlinger, og den hedder eksponering med responsprævention. Den går ud på, at man tager en person, som udfører en handling, og derefter, når man laver den handling, får han eller hun en tvang til at gøre noget andet. Der får man personen til at lave den her handling, men så fratager man muligheden for at lave tvangshandling bagefter. For eksempel har vi et eksempel med en dame, der kører S-tog, og når hun så har kørt det S-tog, føler hun en tvang til at vaske sine hænder i en halv time. Der får man hende til at køre med S-tog, men fratager muligheden for at vaske hænder i en halv time bagefter. Det her er Alexander. Alexander har en angst for små rum, men på trods af sin klaustrofobi har han indvilliget i et flotting-eksperiment. Det er i dette rum, Alexander skal forsøge at overgå sin frygt. Alexander kommer ud som et helt nyt menneske. I den kognitive terapi der arbejder man med personens tanker, hvor man i den adfærdsterapien arbejder med personens adfærd. I den kognitive terapi der skelner man mellem følelser og tanker. Man prøver ikke at fokusere på følelserne, men derimod de tanker, der ligger bag de følelser, personen ender med at få. I den kognitive terapi, der prøver man som sagt at få personen til at tænke anderledes og vende den situation, der normalt ses som negativ, til noget positivt. Det kunne være, at hvis en person får at vide sin chef, at han skal på et kursus, så tænker han, at det er fordi, at han er for dårlig, men hvorimod han skal prøve at tænke, at det er fordi chefen synes, at han er så god, at han har lyst til at ofre ressourcer og penge på, at han bliver endnu bedre. Vil du prøve at beskrive din frustration for mig? Ja, jeg føler, at folk lige sådan kigger på mig, når jeg sådan går ned gennem gågaden. Har du en baggrund for at tænke sådan? Altså, da jeg var mindre, der var jeg overvægtig, og føler, at folk måske stadig kan se det på mig. Ja, tror du måske stadig, at det er det, der ligger til grund for, at du føler, at folk kigger på dig i dag, fordi du måske har svækket din selvtillid dengang? Altså helt bestemt. Det har i hvert fald det var en stor del af mit liv dengang, og det har påvirket rigtig meget den måde, jeg tænker på i dag stadig. Jeg kan se, at du træner rigtig meget. Kan det måske være årsagen til, at folk kigger på dig nu, at de måske beundrer dig? Altså, jeg tror det ikke. Det er sådan, i hvert fald ikke rigtig valgt at se på det. Jeg synes måske, du skulle prøve at vente til noget positivt, til at de måske kigger på dig, fordi de beundrer dig. For du skal tænke på, at du er en ny person nu, og den negative sted dengang er forbi. Inden for den narrative terapi arbejder man med noget, der hedder eksternalisering. Det bliver brugt mod personer, der lider af depression, stress eller angst. Det man gør under eksternalisering, det er, at en person, der føler sig stresset eller deprimeret, ser typisk den her depression eller stress som en del af ham selv. Det prøver man at skille ad, så han ser, at den her depression eller stress er noget uvedkommende, der kommer udefra, så prøver at angribe ham. Og når han først indser det, at det ikke er en del af ham selv, men noget, der kommer udefra, så kan han begynde at finde måder, hvordan han kan undgå den her stress, eller undgå den her depression, fordi det netop er noget, han kan vælge fra, eller prøve at gå væk fra. Så du føler at der er stresssymptomer? Jeg føler stress hele tiden. Er det på et specielt tidspunkt, eller generelt? Det er sådan meget generelt sådan. Både når jeg er hjemme, når jeg er på arbejde, og når jeg er i skole og sådan noget. Okay, så den her stress, det er ikke del af din hverdag, du føler faktisk en del af dig selv? Ja, det har fulgt mig i en længere periode. Okay. I sådan en situation, der vil typisk gøre det at prøve på
få dig til at føle den her stress, det er en del af vejen, når der kommer udefra. Så du skal se det som en ting, du kan undgå, og på den måde tage afstand fra. Så når du har en masse planer på jobbet, eller du skal nå en masse ting derhjemme, så eventuelt aflyse nogle af dem og skubbe dem, og så var sådan en dag, at det kan stoppe fuldstændig. Det ligger altid til side for ligesom at tage afstand til den her stress, så det ikke som sagt er en del af vejen, men bliver noget udefra, du kan sige ja eller nej til.